Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stof & Sy i Skanderborg. Jeg skal vise jer en praktisk løsning, hvis vi skal lappe noget, især på bukser, noget, hvor det er svært at komme ind og vende rundt. Jeg tror, I alle sammen har prøvet at bøvle rundt med sådan en bukseben og skal sy en lap på. Det er ikke altid nemt. Men på flere af Husqvarna Viking og Fafes maskiner har man muligheden for at sy i fire retninger, og det skal jeg vise jer nu. Udfordringen er at få en firkantet lap syet på et bukseben. Det er ikke til at komme ind og komme omkring og få vendt rundt. Så derfor er det rart at bruge de her firevejssømme. Jeg sidder her med Husqvarna Brilliance 75. Og det findes også på de efterfølgende maskiner op efter i Husqvarna. Ved Faf er det fra Faf Expression 720, at de her muligheder findes og op efter. Jeg vælger min søm herinde i min sømvælger. Og så har jeg de fire veje sømme hernede. Kommer hernede i bunden. Der var de. Den, der hedder S. Og det betyder altså, at her bliver sømmen syet i fire retninger. Og jeg har de her 11 muligheder at vælge mellem af stingtyper. Så det, jeg skal, det er, at jeg skal have mit forlængerbord af, så jeg kan få mit bukseben ind over min friarm. Sådan her. Og så skal jeg bruge muligheden med nålen nede. Jeg skal lige have valgt min søm. Denne her lap vil jeg gerne have zigzagget tæt rundt om i kanterne, så jeg vælger denne her mulighed. Og jeg kan på skærmen se nu, den starter med at køre mod højre. Så det er den linje her, jeg skal sy først. Og når jeg lige har placeret min trykfod, så trykker jeg nål nede funktionen, fordi så har jeg den i hjørnerne. Og så kører jeg så min zigzag her ud over kanten. Det vil altså sige, at maskinen syr selv sideværs. Og det, I skal lægge mærke til, det er, at jeg ændrer ikke på X og Y. Altså, jeg har hele tiden den samme retning på mit bukseben her. Og så her hen i hjørnet, hvor jeg stopper med nålen nede, trykker på tilbagesynsknappen, så kan vi se, nu ændrer den retning her i skærmen og viser, nu syr den fremad. Stadigvæk buksebenet følger bare med. Det ligger hele tiden i den samme retning. Så trykker vi igen på tilbagesynsknappen. Nu syr den mod venstre. Og igen et tryk på tilbagesynsknappen. Og så syr vi nu baglæns op mod vores udgangspunkt. Og jeg slutter lige af med at hæfte sømmen her. Så kan jeg trække buksebenet ud, og nu har jeg altså en firkantet lap syet på med tæt zigzag, uden at jeg har vendt og drejet mit bukseben. Det kunne også være med en af de andre sjove sømme. For eksempel en applikationssøm, knaphulsting. Den er fin at bruge, hvis det sådan skal være et lidt finere udtryk. Og det er simpelthen samme funktion, så nu er det altså bare en anden stingtype. Maskinen syr med i alle fire retninger og ændrer simpelthen retning, hver gang jeg trykker på min tilbagesynsknap.
så fin procedure. Et lille tryk på tilbagesynsknappen, og maskinen ændrer syretning. Det kunne også være, at vi skulle sy en lille lap på, altså en færdig applikation. Og så vil det kun være en ligeudsting, jeg har brug for. Den her er jo afsluttet fint rundt i kanterne. Jamen, så vælger jeg min ligeudsting. Og starter på samme måde. Hvis I syr på en FAF symaskine, så skal I huske at slå jeres automatisk hæft fra. Fordi automatisk hæft ligger der i tilbagesynsknappen. Og det vil sige, at hver gang man markerer for at vende hjørnet, så vil maskinen hæfte. Og det har vi jo ikke brug for her i denne her funktion. Og her følger jeg så bare kanten rundt her. Gerne lige have hjælp af nålen nede her, når jeg kommer hen. Sådan der. Så trykker vi. Klar til at køre fremad. At man ikke skal ændre retningen på stoffet. Sådan der. Så blev den fint sygt på rundt i kanten her. Sådan der. Så fik vi vores lille dannebrog sygt på med ligestæng rundt i kanten. Så altså nogle super gode muligheder i at sy i alle fire retninger. Og I kan tilpasse med forskellige stingtyper. Og det er alle tiders til at sy på, når vi kommer ind i felter, hvor det er svært at få vendt stoffet. Så husk at bruge jeres super gode firevejs sømme på Husqvarna Viking og FAF symaskinerne. Og skal du have mere inspiration til, hvordan du lapper dit tøj, så se vores YouTube-video her. Rigtig god fornøjelse.